alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en storytime. Det skal handle om børnelokker. Men jeg synes bare, at vi skal komme i gang, inden den her video bliver alt for lang. Okay, så hyggelig er den heller ikke. Men ja, det var i 2010, så det vil sige, at jeg var 6 år, tror jeg nok, det var. Eller vi var 6 år, og hun er lige præcis et par måneder. Nej, jeg tror, det er en måned og et par dage ældre end mig. Og det er min allerbedste veninde. Hun kommer til at være med i nogle videoer, men ja, det var lige en drejning. Ja, men vi skulle så op på den store legeplads. Og vi har nemlig en stor legeplads her i byen. Og dem, der bor her i byen, som følger mig. Men dem, der bor her i byen, I ved nok godt, hvad det er for en legeplads, jeg snakker om. Men vi kaldte det den store legeplads, fordi der var også en lille legeplads, som var virkelig lille. Der var 2 gynger og en vip. Men her, der var der et skib og alt sådan noget mega fedt. Og jeg kan huske, vi elskede at gå derop. Og hun kom fra en by, der lå tæt på min by. Ja, 10 minutter, tror jeg. 5 minutter, hvis vi skal køre for at komme derhen. 10 kommer selvfølgelig an på, hvor stærkt man kører. Men så skulle vi så op. Hun var så hjemme med mig, og vi har ikke været sammen i lang tid, så vi tænkte, vi skal op på legepladsen. Og hvis nu vi siger, at en vej går ind her, og så legepladsen den er heroppe. Men min oldefar, han bor så her, og så kunne man så gå ind af sådan en sti, der er drejet, og så kunne du sådan fortsætte længere op, og så kom ind af sådan en sti, og så kom legepladsen. Så vi gik først hen til min oldefar. Hvis man siger, at min oldefar boede her, så boede vi nok sådan hernede et eller andet sted. Det var inden mine forældre blev skilt. Og så gik vi så derhen, fordi at vi vidste, hver gang vi kom derhen, så fik vi altid en slikpose. Jeg ved ikke, om I kender den, men det er de der slikposer. Nogle trekantede slikposer. Hvis jeg kan finde den, så skulle det gerne komme billedet af den her. Ja, der skulle gerne komme billedet af den der. Men sådan en slikpose fik vi 2 af hver. Og det var sådan en, vi elskede, og så skulle de klemme, så skulle de så springe. Men dem lægger vi så ind i hver lomme, fordi at han sagde, ej, dem kan lige tage ind i hver lomme. Så lavede vi i hver vores lomme, og så gik vi op ad stien og derhen. Og når man så kommer ind på legepladsen, så er der sådan en sti sådan hele vejen rundt om legepladsen. Og så er der selvfølgelig veje ind rundt omkring. Men ja, så går vi så ind på den legeplads der, og vi sidder så, altså vi kommer ind her, og så hernede, der er gyngeren. Jeg tror ikke, at vise det, men dernede er sådan en stor fugleredgynge, tror jeg det hedder, hvor du så kan gynge i. Så sad vi så på den, og så sad vi bare sådan, og så sprang vi bare dem der, og det gav bare, for der var sådan noget ekko den der. Jeg tror faktisk, det var solskin også. Men så sprang den der, så sprang vi den, og så spiste vi den, og så sprang vi igen, og så spiste vi den. Og så lige pludselig, så kører der, jeg kan bare huske det. Så du må jo ikke køre ind på den cykelsti, det er jo en cykelsti, den sti, der kører rundt om legepladsen. Og jeg husker, det er sådan noget sort asfalt, jeg ved ikke, om I kender det. Det er sådan noget sort noget, nu gør jeg sådan noget sort noget, som er mega godt at cykle på, og rulle på og sådan noget. Men der kører sådan en gul bil på gule nummerplader. Jeg tror faktisk, jeg kan huske nummerpladen, men det vil jeg ligesom ikke sige lige nu. Men mig og min veninde, vi kan stadigvæk huske nummerpladen. Men vi var så på den legeplads der, og så kører den bil der så. Og vi har siddet der i hver lang tid, vi sidder der 10 minutter, tror jeg det var. Og vi havde ingen telefoner med, fordi at, ja, vi var ikke gamle nok dengang. Og jeg kan bare huske, at vi kigger bare sådan på hinanden, den der gule bil, den bliver bare ved med at køre rundt og siger, ej, det er sikkert en turist, men det bliver bare ved. De kører nok 10 minutter, 20 minutter, kvarter, og den bliver bare ved og ved og ved og ved. Og vi kom jo ind sådan her, og da bilen sådan cirka var her, og vi er her, så løber vi bare op i den anden ende, fordi bilen er her, og vi kan bare se, den gasser bare hurtigt. Så vi løber op, sådan herop, og så ind af stien, der var sådan en sti her også, og så hen, fordi at når vi så kom ind på den sti, så var der sådan også en firkant, hvor der var så hus i midten og rundt om.
Og så løb vi bare hen, og så ind, og så hen til min oldefar. Og så ville vi gå ind til ham, fordi hun væltede der, så hun havde ondt i sit knæ. Og så sagde min bedste sygeplejerske, skal vi ikke gå op til hende? Og det gad vi bare ikke, fordi hun boede sådan tæt på legepladsen. Så gad vi ikke, så vi gik ind til ham. Han åbnede så ikke døren, da vi ringede på. Og så, ser vi bare den varevogn, den kører sådan, altså, han bor her, og så kører der en vej herop, og så ser vi bare, den kører der, og så holder den bare og venter os på os. Så skynder vi os bare ind, og så kommer jeg til at klemme hendes pegefinger. Jeg kan faktisk ikke huske, om det var begge fingre, eller bare var pegefinger. Jeg tror, det var de 2 fingre her. Jeg kom til at klemme, og så, fordi vi bare ville gå igen, fordi han var der ikke. Jeg tror, han så middagslue eller sådan et eller andet. Og så smækker jeg bare døren, og så begynder hun bare stor tud, og så sagde jeg, skal vi gå op til min bedste, for hun er sygeplejerske. Men det ville hun ikke, så vi tog hjem igen. Eller, det gjorde vi ikke. Den bil der, den kørte sådan, dengang at vi gik ud, der kørte den lige så stille igen. Så vi snigede sådan hele vejen op ad vejen. Og så, vi så bare, den kørte bare den vej, vi skulle hele tiden, så vi gik omvej og sådan noget, og så vi den sådan hele tiden. Og så kom vi bare hjem, og så smækkede vi bare døren, og vi låste, og min far så sådan, hvad sker der? Jamen, der var sådan en eller anden, vi tror, det var en børnelokker. Og det var sådan en gammel mand, med, jeg kan huske ham med briller, og så sådan noget tøj på, og runde briller, kan jeg huske. Men min far sagde, at det var nok bare en, der kørte forkert, så vi meldte det ikke. Men det tænkte jeg også, det var nok heller ikke nødvendigt. Han gjorde os jo ikke noget, men han blev bare ved med at køre rundt den der vej, og det var mega uhyggeligt. Men ja. Det var alt for den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen, og den ikke var alt for kedelig. Så må I give det et like, thumbs up, hvis I gerne vil have flere af de her videoer. Og så husk at like, kommentere og abonnere, subscribe, et eller andet på min kanal. Det vil betyde virkelig alt for mig. Jeg tænker, når jeg får 20 likes, eller 20 abonnenter, jeg har 15 nu. Når jeg får 20, så skal vi ud og lave et eller andet spændende. Fordi at der går nok lidt lang tid, før jeg får 100. Men når jeg får 20, så skal jeg lave et eller andet spændende. En 20 sub special. Men ja, husk at følge mig på min offentlige Snapchat og Instagram, som står lige her. Og så ses vi bare i min næste video. Ha' det monster godt. Vi ses. Hej!